vel en aften. Flotte, flot omgivelse her på Marriott med indisk tema. Jeg er meget, meget taknemmelig for alle gæsterne, der er kommet os. Mange gengange, og det viser også, at folk de gerne vil komme og være med til og støtte op om Little Big Help. Det kan godt være, at navnet siger, at det er en lille hjælp, men det er det jo i virkeligheden ikke. Det er en kæmpe stor hjælp for dem, som modtager nede den anden ende, og det vil vi meget gerne støtte op om. Jeg er imponeret over det setup, de har fået lavet, og showet, og ser, hvordan folk engagerer sig, og man bliver rørt. Det er fantastisk, at Lisbeth fra Hobro, hun har drevet det så langt. Og kom i aften og være med til at opleve, at Little Big Help, det har vokset sig så stort, som det har. Det er fantastisk. Anita er en kæmpe stjerne i Indien, og hun har Dolly United med drengene på trommerne, som bare giver den så meget gas og simpelthen til at bruge. Jeg fløj hjem fra USA og her til Danmark og har optrådt med min Punjabi-sang og Hindi-sang. Jeg skal lige om lidt ind og synge Big Spender under aktionen. Her til aften har jeg jo haft fornøjelsen af at være auktionarius. Og det er jo som altid en kæmpe fornøjelse at interagere med det skønne publikum og hjælp til for den her rigtig gode sag. I år at komme ind og få det her indiske street kitchen, det var simpelthen altså bare duften derinde og hele indretningen, hele dekorationen inde i det her tag-selv buffet lokale. Det var helt fantastisk. Det er femte gang, tror jeg nok, jeg er med til Little Big Help, og jeg er konferencier deroppe, og det er gang, det er sådan en fornøjelse. Folk glæder sig til at sidde og få noget god mad, men de glæder sig også til at få noget at vide om, hvad der foregår nede i Indien. Og så er der hele tiden det der indbyggede element. Hvor mange penge kan vi nå til sidst? Alt er overgået mine forventninger, og vi slutter den her aften med et resultat, som jeg ikke har kunnet drømme om. Det, der så sker lige nu, det er, at der er afterparty, og jeg glæder mig til at komme ud og smide skoene.